Jeg elsker dramaserier, jeg elsker historier, jeg elsker de der fortællinger, hvor man bliver klogere. Igen Bagdysten og de der Vild med dans-serier, eller udsendelser. Den bryder mig ikke så meget om, og jeg bryder mig slet ikke om, når det er, at vi får det der mediebillede, hvor mine børnebørn, både mine store og mine små børnebørn, tror, at sådan er verden. Hvis ikke jeg lige kan blive nummer 1, for eksempel i X-Factor, så går min verden under. Og det er der for mig i dag, efter min mening. Jeg skal have noget mere sådan nede på jorden. Jamen altså, der må jeg nok sige, at jeg er så gammeldags, at jeg gerne vil have det på fjernsyn. Jeg vil gerne have den der skærm foran mig, og så kan jeg ligge male i henslængen i sofaen, og så kan jeg falde i søvn, hvis det keder mig. Altså, jeg vil ikke sidde og se på en lille... Altså, det er okay. Jeg kan godt finde på, når der er noget, jeg går glip af, og så finde det på computeren. Sågar på telefonen. Men det er også kun, hvis det er en krimiserie, hvor jeg går glip af slutningen. For ellers så vil jeg meget gerne have den der smalle skærm hen på væggen, og så ligge på sofaen, og så en gang imellem komme til at lukke øjnene. Det er fair nok.